Hej, jeg hedder Simon Skov Fogt og er lektor på Københavns Professionshøjskole, hvor jeg underviser i dansk på læreruddannelsen. Og jeg sidder herinde på forlaget af Folo, hvor jeg har været til møde om en kommende bog. Jeg har skrevet sammen med den norske multimodalitetsforsker og professor Anne Løvland bogen Multimodalitet i skolen. Det er en bog, som vi har skrevet, fordi vi lever i en verden, hvor vi absolut ikke kun kommunikerer ved hjælp af skriftsprog eller verbalt sprog, som det bliver kaldt. Vi kommunikerer ved hjælp af en lang række tegn, og de tegn skal de unge mennesker lære at forholde sig til og lære at læse. Altså, sådan et godt eksempel på det er jo Instagram, altså hvor man jo typisk kommunikerer ved hjælp af billeder og verbaltekst og emojis, hashtags osv. Og umiddelbart læser man jo ikke sådan et billede, når man går ind og kigger på det. Men det er jo i høj grad en form for læsning, der ligger. Det er også ret vigtigt at kunne afkode den form for læsning, der ligger bag det her, fordi sociale medier bliver i høj grad brugt til at manipulere os. Altså de her modeblogger, der præsenterer deres fantastiske liv og lykkelige liv med rigdom og flot tøj, og der er altid ryddet op, er jo ikke virkeligheden. Og den virkelighed skal vi lære vores unge mennesker at se igennem. Og det er noget af det, vi tager op igennem bogen. Vi har bygget bogen op med et teorikapitel om socialsymbiotikken, som er den retning, vi tager udgangspunkt i. Og herefter følger en lang række kapitler, hvor vi arbejder i sådan en vekselvirkning mellem produktion og analyse. Vi præsenterer undervejs, altså Anna og jeg, præsenterer undervejs det, vi kalder for modelanalyse. Det vil sige, at det er analyser, hvor vi viser, hvordan man kan analysere en given tekst. Og herefter så lægger vi op gennem arbejdsspørgsmål til, at læseren selv skal tænke videre, eller vi peger på forslag til, hvor læseren selv kan arbejde videre med de ting, vi tager op. For eksempel også ved at henvise til undervisningsmaterialer, der arbejder med multimodale aspekter.